I modsætning til Caroline Wozniacki, så kan 17-årige Julia Boserup gå på gaden i Danmark uden at blive genkendt. I hvert fald indtil videre. Hej. Må I få en kop te? Ja, selvfølgelig. Til daglig bor og træner Julia Boserup i Florida. Og det var netop her, hun strøg helt til tops ved den prestigefyldte Orange Bowl. Den hidtil største sejr i karrieren. Og det var rigtig sjovt. Jeg spillede rigtig godt hele ugen, og jeg var bare rigtig stolt af mig selv, at jeg vundet turnéen, så det var godt. Men sejren i Florida er langt fra nok for Julia Boserup. Ambitionerne for tenniskarrieren rækker langt videre end den nuværende placering som nummer 620 i verden. Og mine ambitioner er til at være nummer 1 i verden. Så. Og hvis jeg arbejder hårdt, så skal jeg nok komme frem. Julia Boserup er pære dansk, men har boet hele sit liv med familien i USA. Hun er ikke afvisende, hvis den danske landstræner en dag skulle ringe. Det vil være rigtig sjovt, og det er altid sjovt at spille for ens land og at spille i Fed Cup, så det kunne godt ske, og det vil jeg være glad for. Den tidligere topspiller Michael Mortensen er ikke i tvivl om, hvad det vil betyde, hvis Julia Boserup bliver næste Wozniacki. Hvis vi kan få en blandt de 100 bedste ud over Caroline, jamen så kan vi også gøre os gældende i Federation Cup, og det vil være stort for dansk tennis. Men inden jagten på verdenstoppen går ind, så står den på dansk jul med familien i Vanløse.